Sådan er livet jo så uretfærdigt en gang imellem. 23-årige Simon Sørensen har muskelsvind. Derfor har han været bundet til sin kørestol de sidste 10 år. Selvom han egentlig aldrig har interesseret sig for sport, hævde nogle venner ham for 4 år siden med til kørestolsrugby. Jeg havde egentlig ikke selv lyst til det, men så tænkte jeg kan jo ikke vide, om det er noget for mig, hvis jeg ikke har prøvet det. Sporten tiltalte Simon, og udover nogle sjove timer, gavner det ham også i hverdagen. Altså, så det er godt at være i gang. Det giver lidt overskud i hverdagen. Specielt også, fordi jeg har muskelsvind. Og min muskelsvind kan jeg sådan holde lidt jævn ved at træne. Det kan se voldsomt ud, når Simon Sørensen og de andre rugby-drenge er sammen. De har alle forskellige handicaps, alle med egen kampvogn. Kørestolen er jo bygget til, at man kan smadre den et par gange. Jeg synes bare, det var sjovt. Altså, ja, så kom ud, så møder man jo også sin ligemand, ikke? På en eller anden måde. Der er ikke noget der hindrer en. Og der er ikke... vi sidder jo alle sammen ned i kørestolen, ikke? Har været vores skavank. Og så gælder det egentlig om at komme op og score mellem de to kejler op i den anden ende. Kropskontakt er forbudt. Stolkontakt må man stort set lige så meget, som man vil. Lige bortset fra tacklinger bagerst på hjulet, som kan få folk til at snurre rundt og vælte. Du tager bare Thomas. Okay, ja. Thomas. Bare monge ind i ham eller et eller andet. Skal man smadre ham hele tiden? Bare fuldstændig. Er det det, jeg skal Bare så for, at han ikke er i vejen for os. Fuck! Ups! Ja, det er helt sikkert givet mig et syn på, hvordan andre handicaps fungerer. Det har også gjort sådan, at jeg måske ikke har følt mig så alene omkring min sygdom.